Hej, jeg vil lige vise, hvordan vi laver videoanalyse i Logger Pro. Det første vi skal gøre, det er, at vi skal hente en film ind. Det gør vi oppe under Inset. Insert på engelsk, nemlig har den version. Så tager vi en film, en movie, trykker der. Så skal vi finde ud af, hvor filmen ligger henne. Det er så der, hvor jeg har lagt den. Jeg har lagt den ind på skrivebordet. Så den går jeg ned og finder. Den der, og trykker åben. Så ligger videoen der. Det kan være nemmere at gøre det lidt større, så nemmere at se. Så trykker jeg hernede, en lige firkantet, det kunne være en af de andre. Sådan der. Så er jeg i gang. Jeg kan bare trykke play, så kører videoen. Går et video, hvor man lige kan se, at der bliver smidt en tennisbold. Den hopper op og ned der. Så det vi gør, det er, at vi trykker og spoler stille og roligt frem til der, hvor bolden bliver sluppet. Det er her omkring. Man kan trykke enkelte billeder frem, og så lad os bare trykke en masse gange. Hopper vi stille og roligt fremad. Og det passer med, at bolden bliver sluppet her. Så går jeg lige lidt tilbage, for jeg vil have den højde, bolden bliver sluppet fra. Den. Nu skal jeg ansætte nogle punkter. Trykker hernede med de røde prikker. Og vælger det, der ligner et sigtekorn. Trykker på det. Så trykker jeg midt på bolden. Og så går programmet automatisk et billede videre frem i filmen. Men vi skal bruge der, hvor bolden er højst oppe, så vi spoler fremad. Her rammer bolden i jorden og hopper op igen. Og vi kan se, at der er den højst. Ja, sådan der. Så jeg trykker igen midt på bolden. Og så gør jeg det samme igen. Der. Det er selvfølgelig vigtigt, at I grundigt gør det ordentligt, så I får nogle pæne målinger. Vi går videre, tager lige 2 mere. Pas os med det der. Sådan der. Og en sidste. Der. Jeg trykker. Nu har jeg mine målinger. Jeg skal også lige markere afstanden på filmen, og det er derfor, jeg har sat en meterstok, den kan vi se bagved her, og det er vigtigt, at bolden, som hopper, og det vi måler efter, de befinder sig i nogenlunde samme plan. Så det dur ikke, at jeg sætter en meterstok langt væk fra bolden, det skal være cirka ud fra hinanden. Jeg ved, den er 1 meter, jeg kunne også have taget et eller andet, hvis der havde hængt et billede her, eller sådan et eller andet, og målt hvor højt det var. Så trykker jeg på den her lineal. Trykker i den ene ende, der hvor jeg vil måle fra. Trækker opad til der hvor jeg måler til. Det er her. Og da det er en meterstok, så er den 1 meter, så jeg kan trykke OK. I videoen her, der kan vi se, at den er altså en lille smule skæv. Det kan man godt fornemme på væggen herovre. Så vi kan også indlægge et koordinatsystem. Der er det vigtigt, at vi lige får det gjort nogenlunde rigtigt. Så jeg spoler lige tilbage. Bolden den falder jo lodret nedad. Så jeg kan godt fornemme ved et tryk her, hvad for en vej bolden falder. Måske trække lidt fremad her, så går det lidt hurtigere. Sådan der, så kan vi se, så kommer prikkerne også op igen. Det skal vi ikke tage os af. Nu falder bolden nedad, og der har den lige ramt jorden. Så jeg vurderer, at den rammer jorden. Der. Så tager jeg her, angiver oprindelse og trykker. Det var der, den ramte jorden. Men den blev sluppet heroppe fra. Så den her, den peger lodret op, og den her peger vandret i forhold til min skærm. Men da filmen var taget lidt skævt, så kan jeg lige dreje koordinatsystemet. Det gør jeg ved, at der er en lille gul bold her. Den kan jeg holde musen ned og dreje lidt i. Så kan vi se, så rykker det hele. Skærer den til, så den rammer nogenlunde igennem det første punkt. Så, ja, det var ikke helt godt. Prøv igen. Sådan der. Lad os sige det der. Hvis I vil have fjernet et punkt eller et eller andet, så kan man altid trykke på musen, så kunne jeg også trykke for eksempel her på punktet der. Markere det.
koordinatsystem her. Det kan også være, at jeg synes, du skulle gå herover. Så trykker jeg der. Nu var det altså hernede. Prøv igen. Der. Husk at dreje det. Sådan. Så er jeg sådan set klar. Nu skal jeg bruge mine målinger. Så kan jeg lige gøre den her mindre. Videoen skal jeg ikke bruge mere. De er puttet ind i et koordinatsystem. De røde punkter, det er bevægelsen i x-aksens retning, eller i vandret retning. Og de blå punkter er lodret retning. Det er dem, vi skal bruge. Men det er herovre, vi har vores data stående, så jeg kan lige gøre det lidt større. Trykker her. Det her, de røde, det er som sagt x-aksens retning, eller vandret retning. Lodret retning, det er y, det er den, vi skal bruge. Når der står et v foran, så er det fordi, det er farten, eller hastigheden. Dem skal vi heller ikke bruge sådan noget. Så det er vores målinger. Dem bruger vi. Sådan gør det.